I like big butts and I cannot lie. Yes. Nu skal vi. Nu er ikke mere det svært nu. Jo, godt. Hej alle sammen og velkommen til endnu en video på min kanal. Hvis du er ny her på kanalen, så husk endelig at trykke abonner ned under, så du kan følge med i mine fremtidige videoer. Jeg poster alt fra hauls, vlogs, strilevideoer, alt muligt mærkeligt. Egentlig bare alt, der har med heste at gøre. Men i dagens video, der har jeg samlet 7 ting, som man kan lave med sin hest, eller bare sådan i stallen. Jeg kom egentlig på ideen til den her video, fordi det jo er coronatider, hvor man ikke må omgås en masse med mennesker, men at man derimod har lidt ekstra tid til at forkæle sin hest og hygge om den. Alle tingene i den her video er noget, som jeg selv nyder at gøre med min heste, fordi jeg samtidig ved, at det også er noget, som de sætter pris på. Jeg har også inkluderet nogle sådan lidt mere praktiske gøremål, som man kan tage sig til her under corona, hvor man har tid til at gøre det sådan lidt ekstra grundigt. Jeg har i hvert fald lagt super meget energi i den her video, så jeg håber rigtig meget, at I kan lide den. Og så husk endelig at smide et like og en kommentar, fordi det gør mig bare mega glad. Og nu synes jeg ellers bare, at vi skal komme i gang med videoen. Det første, man kan gøre med sin hest, er egentlig bare at give den en ordentlig makeover. Man kan strile, og man kan klippe, og vaske, smøre hår og alt muligt andet. Men i de her klip, der får jeg at se, hvad jeg gør, når jeg forkæler Uffe lidt ekstra. Jeg starter selvfølgelig bare med at tage ham ind på staldgangen. Så tager jeg ellers bare hans dækken af. Her der kan jeg lige se et lille udpluk af de striler og produkter, som jeg har tænkt mig at bruge på Uffe. Den første stril, jeg lige valgte at strile ham med, er bare den her blå plastikstril. Den synes jeg er god til at tage det værste støv og skidt. Dog var han ikke særlig beskidt i dag, fordi det jo begyndte at være lidt mere tørt udenfor, men jeg føler stadigvæk, at den er mega rar for ham. Efter den stril, så tog jeg en lidt blødere børste, men den var stadigvæk ret stiv, og den brugte jeg på hele hans krop. Så tog jeg en lidt stivere børste, som jeg lige brugte på hans ben. Og til sidst så sluttede jeg af med at strile ham i hovedet med sådan en lille blød hovedbørste, som Uffe bare elsker. Og så giver jeg ham lige en lille krammer, fordi det er bare mega hyggeligt, og han er så sød. Nu tager jeg min showshine her og sprayer den i hans hale, så jeg kan række den ud. Og imens at det lige får lov til at sidde og virke et par minutter, så børster jeg lige hans mane igennem. Og så er det ellers bare med at få børstet den hale ud. Det var lidt lang tid siden, at jeg havde klippet Uffes hale, og den var blevet lidt lang, så jeg tog lige spidserne. Jeg valgte også at klippe hans hovskæg, fordi han trængte til det, og det gør jeg selvfølgelig på alle 4 ben. Nu tog jeg ham med udenfor, så han lige kunne få skyllet sine hår, og så få smurt dem bagefter. Og ja, jeg valgte egentlig lige at skylle dem, fordi at de var sådan lidt tørre, og så har de godt lidt fugt. Og Uffe, han har jo været ret vandskræk, og nogle gange så bliver han lige lidt vandskræk alligevel, som I kan se. Jeg synes, det er lidt farligt at stå oven i en stor, hvad hedder det, vandpyt. Men ja, jeg giver ham bare en gulerod og siger, at han er dygtig, så han kan blive tryg ved det. Nu har jeg ellers bare fået ham ind på staldgangen igen, og så smører jeg hans hår. Det her, det er bare sådan en helt normal hårolie, som får hårene til at shine mega meget. Nu er blevet jeg ellers færdig med at gøre Uffe fin, og som I kan se, så skinner han bare mega meget og har fået nogle rigtig flotte hår. Den anden ting, man kan lave med sin hest, er at tage den med ud og græsse. Alle heste elsker græs, tør jeg godt at sige. Jeg tror, hvis Uffe han skulle vælge én ting, han skulle leve af i resten af sit liv, så ville det være græs. Som I kan se, så kan han slet ikke vente med at spise det, så meget elsker han det. Det er selvfølgelig vigtigt, at de ikke går ud og græsser med hesten i alt for lang tid nu, hvor de ikke er vant til græsset, fordi det jo har været vinter, og der først lige er begyndt at komme ordentligt med græs nu. Men 10 minutter i kvarter skader ingenting, og så er det jo også bare mega godt at gå i gang med at indgræsse dem nu, så de er klar til sommergræs, når det bliver sommer. Den tredje ting, man kan lave, det er at pudse sit udstyr. Det er jo ikke en ting, man gør sammen med sin hest, men det er altså vigtigt, at man passer på sit udstyr, fordi så holder det bare i længere tid. Jeg plejer som regel bare at pudse mit udstyr, hver gang jeg skal til stævn, fordi så passer det med, at det trænger til at blive pudset igen. Men lige i øjeblikket er der jo ikke nogen stævner, hvilket jo ikke gør det mindre vigtigt at få ordnet sine ting. Så
Hvis du har tid til det, så få endelig pudset dine ting. Det gavner kun, og jeg synes også bare, det er lækkert at ride rundt i noget nypudset udstyr. Det er ikke så lang tid siden sidst, at jeg pudsede min sadel og mit hovedtøj, så jeg gav det bare en ekstra omgang fedt. Men jeg vil helt klart anbefale at starte med at tage en våd svamp og tage noget sadeltape på, så man kan få knuppet skidtet af, inden at man tager fedten på. Mine ting de var dog ikke særlig beskidte, så jeg tog bare noget fedt på, og det kan det virkelig aldrig få for meget af. Den fjerde ting, man kan gøre, det er at rydde op og sortere i sit udstyr. Jeg valgte at fokusere på mine striler den her gang, fordi jeg bare kunne huske, at jeg havde nogle striler, som var ødelagte og som trængte til egentlig bare at blive smidt ud. Så jeg startede med at tømme min strilekasse, som er sådan en kurv. Ja, den er egentlig bare mega smart. Så tog jeg skiftesvis en enkelt stril op og gjorde den ren og lagde den ned igen, hvis det var en stril, der stadigvæk kunne bruge. Og hvis den var ødelagt eller noget, så sorterede jeg den fra. Her kan I se nogle af de striler, som jeg sorterede fra, som egentlig bare er mega slidte eller ødelagte. Og nu har jeg ellers bare en mega lækker og mere overskuelig strilekasse, eller strileindkøbskurv. Mine gamasjer de trængte også virkelig til at blive sorteret, og da jeg tømte dem, så fandt jeg også en strile, som jeg længe har gået og savnet, så det var bare mega godt at få ruttet op i sine ting. Så gik vi ellers bare i gang med at lige børste værste støv af gamasjerne, og så ellers bare sortere dem i spring- og dressurgamasjer. Jeg gik egentlig ikke i gang med at vaske eller noget. Det kan man selvfølgelig også godt gøre, hvis man vil være ekstra grundig. Men ja, vi bankede bare lige sådan støvet af dem, og så lagde dem ned i kassen igen. Det færdige resultat ser egentlig bare sådan her ud, hvilket er meget mere overskueligt og lækkert at se på. Den femte ting, man kan gøre, det er at muge sin boks i bund. Vi har hesten hjemme, så jeg skal selv muge boksene hver dag. Og nogle gange så kommer det til at gå lidt hurtigere end andre gange, så man kun får taget lorten og ikke får taget alt tissen. Derfor kan det bare være en super god idé at sætte en dag af til, hvor man murer boksen ekstra grundigt og får taget alt tissen ud og får lagt en ny bund igen. Jeg har personligt bare mega god samvittighed, hvis jeg ved, at Uwe han står i en lækker boks. Min fremgangsmåde, når jeg skal muge en boks, det er altid at tage al lorten først, som I allerede har set. Og så tager jeg tis, og her der sørger jeg jo bare for at få det hele med. Når jeg har fået tømt alt lort og tis, så breder jeg egentlig bare det resterende bund ud, fordi der er jo ingen grund til at tage rent bund med ud, selvom man siger, at man ligesom murer sin boks i bund. Når jeg har gjort alt det, så fylder jeg ellers bare ny bund i boksen, og vores heste de står på noget, der hedder hampstrøelse, hvilket dufter eukalyptus, så der dufter bare super frøderne i hele stallen, når man har lagt ny bund i boksene. Her er det færdige resultat, hvilket jeg tror Uffe forhåbentlig glæder sig til at komme ind og stå i nu, hvor jeg har brugt så lang tid på at gøre hans boks fin. Den sjette ting, man kan gøre sammen med sin hest, det er at ride en tur. Det her det er personligt min yndlingsting at gøre, fordi jeg bare elsker at ride tur. Jeg synes virkelig ikke, at der er noget bedre. Udover at det er mega hyggeligt at ride en tur, så er det også bare super god afveksling fra banetræning, så hesten kan komme ud og se noget andet. Den syvende og sidste ting, som jeg har inkluderet i den her video, som man kan lave med sin hest, det er at lære den et trick. Her viser Uffe, at han kan smile, hvilket nok er et af de nemmeste tricks, som man kan lære sin hest. Måden, jeg lærte Uffe at smile på, var egentlig bare at tage en gulerod op foran næsen på ham, og så prøver han sådan automatisk at fange den med overlæben, sådan så det ligner, at han smiler. Når han så begyndte at løfte overlæben, så gav jeg ham selvfølgelig bare guleroden, så at han fandt ud af, at det var det, han skulle gøre for at få den. Det var egentlig alt, hvad jeg havde for dagens video. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den, og forhåbentlig har fået noget inspiration til, hvad I kan lave med jeres hest, eller bare sådan i stallen generelt. Så må I ellers bare have det mega skønt, indtil vi ses i min næste video. Hej hej!